hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til et nyt afsnit i The Sims University Let's Play. I dag er den store dag, hvor det er, at Ashley og Matthews, de skal altså giftes. Åh, den her baby giver mig så meget stress, synes. Oh my god, okay. Luk nu munden i, altså. Din lille irriterende baby. Nå. Men i hvert fald, i dag er det altså, at Ashley og Matthew selvfølgelig skal giftes, som jeg har sagt, inden den her lille water baby interrupted mig, altså afbrød mig. Men, okay, klokken i hvert fald sådan 6:30 om morgenen, og jeg tænker, at vi selvfølgelig skal have noget sjov. Vi skal have en lille spøj i gang. Så, jeg ved ikke lige, hvordan vi gør det her, jeg gerne vil gøre nu. Okay, det er ikke ledet. Han skal overhovedet ikke være ledet. Sådan virkelig ikke. Hvis vi måske kunne sige simmerstråle og opgradere den. Wait, what? I forskerkarrieren? Okay, han skal vist i en forskerkarriere først. Ja, okay, det er... Ja, det er nok rigtigt. Det er en rigtig god idé. Men kan hun så gøre noget med det? Placere i verden. Okay, måske vi bare skulle putte den lige her ned. For jeg tror, hvis det er den, der sådan kan gøre, at den kan fryse folk til is. Eller hvad? Nå, jeg har ingen idé. Jeg forstår det ikke. Men vi putter lige den her kage ind. Okay. Jeg kan se, at det er selvfølgelig morgen. Og vi får lige lavet en madpakke til, hvad hedder det, til vores barn, der selvfølgelig skal i skole. Og man kan ikke lave madpakken. What the heck? Hvad sker der her? Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kan lave madpakken. Okay, jo, smør madpakke. Okay, der var den. Og jeg vil faktisk ønske, der kom flere muligheder til madpakker. Altså, jeg ved det godt, sådan, jeg vil bare ønske, der kom flere sådan, muligheder til sådan ting, man kan smøre. Det er også fint nok. Man kan altså sådan tage en pizza, eller man kan tage et eller andet. Og så kan man selvfølgelig gøre det til sådan en madpakke. Nå, men det var faktisk ikke hendes gave. Det var hans gave, som han fik i går. Og, oh my god, du skal jo snart afsted i skole. Det er jo mandag, så hun skal snart i skole. Og han skal faktisk... Gud, han skal jo på op... Han skal i sådan... Hvad hedder det? Han skal i skole om 4 timer. Og vi kan ikke holde det sidste oplæg endnu, åbenbart. Så vi venter i hvert fald bare lige til klokken 8 her. Ashley, hun skal også på arbejde om 2 timer. Oh my god, okay. Jeg ved ikke, om vi kan holde det sidste oplæg nu, eller vi burde måske nok bare lige vente, til det var, at han kom hjem fra skole, før vi lavede det næste oplæg. Det tror jeg nok ville være en meget god idé, så det venter vi selvfølgelig med. Og nu græder babyen igen. Oh my freaking god. Nogle gange, så får jeg virkelig stress af at have børn i Sims, fordi altså, det er virkelig bare stressende. Så, vi smider lige de her ting ud. Okay, vi får puttet babyen, giver lidt mad, og så siger vi bare skift blæ. Så, det er det, vi gør. For hun skal også på op. Okay, hvad i alverden er det her? Afleveret til tiden, ja. Okay, vi skal i hvert fald på arbejde, og det er nu. Så hun skal i hvert fald afsted, og vi må håbe, at hun får tjent en masse penge på arbejdet. Det må vi jo altid håbe. Så vi siger bare, at hun skal arbejde hårdt. Og så siger vi, at han skal tage noter. Okay, Matthew, han er kommet hjem. Og jeg tænker, som det første, vi gør, det er, at vi holder det sidste oplæg. Okay, til undervisning. Ja, okay, igen åbenbart. Spændende. Og han er 3 dage tilbage i det her semester, faktisk. Åh, den kærlighed. Jeg har fundet det her kærestebrev, som Charlie har skrevet til sin lærer. Der står ikke noget chokerende, men vi synes, du skulle have det vide. Ej. Til hendes lærer? Oh my god. Okay, det er godt nok lidt ulækkert. Et kærestebrev. Ej. Oh my god, no. Det lykkedes Matthew at sluge så meget viden. Bam. Vi tager os lige noter her. Og jeg ved ikke, hvornår han skal tage den sidste eksamen. Han skal i hvert fald til undervisning her 12:25. Gud, det er jo nu, hun... han var færdig med det nu. Nå, okay. Vi skal i hvert fald afsted og holde det sidste oplæg. Og det er bare med det samme. Så, lad os komme afsted. Hvorfor er det, han går den der vej for at gøre det? Det giver det bare ingen mening. Og det tordner jo selvfølgelig ekstremt meget. Oh my god. Jeg elsker at se sådan, at det tordner i Sims. Jeg ved ikke, om det er bare mig... Men jeg synes bare, det er sådan hyggeligt og nice og sjovt, og ja, I don't know. Jeg synes, det er fedt. Så. Okay, vi har fået en regning på 2.000 millioner. Det bliver ikke svært at betale, fordi vi har jo faktisk de penge. Nå, lad os se. Betale regninger. Og når han er færdig med hans universitetsting, så er det selvfølgelig, at han skal søge, eller ikke søge, men så skal han have et arbejde. Og så kommer han også til at tjene nogle penge på det. Hvilket også kommer til at være mega nice. Okay, for sikkerheds lykke med første hjemme. Tusind tak for det. Det var mega tæt på dig. Hop du dog bare ind. Du skal ind med det samme. Ej, hvor uhyggeligt. Jeg håber ikke, han bliver ramt af torden.
Overhovedet ikke. Okay, lad os se. Rød op her. Oh my god. Det var hyggeligt. Jeg tænker vel, vi kan lave vores skoleprojekt herinde måske. Eller et eller andet andet sted måske. Kan hun ikke lave det inde på sit værelse? Nej, det kan hun ikke. Nej. Hun skal nok heller ikke lige lave det udenfor, fordi det regner. Men vi kan måske bare lave det her. Ja, vi laver det herinde. Og så siger vi bare, at vi begynder med at være forsigtige. Og så er det, at Matthew måske kan hjælpe hende. Eller... Ej, jeg tror måske, at han lige skal lave sin lektier først. Det er nok en meget bedre idé, at han lige får lavet sin lektier, imens hun laver sådan på en måde sin lektier. Det er jo ikke rigtig lektier, men det er sådan en agtig skoleprojekt, som hun bare skal have lavet. Og jeg ved ikke lige, hvornår vores Ashley kommer hjem. Hun kommer hjem klokken 18, og jeg ved ikke lige, hvor langt hun er med sit ting-ting-projekt noget. Hun er kommet hjem. Okay, Ashley er kommet hjem, og Ashley er altså blevet forfremmet til... stjerneinspektør. Ashley er blevet forfremmet til stjerneinspektør. Hun tjener nu 177 millioner med i timen og får 444 millioner i timen. Hun har også fået den der bonus, 3149 millioner, og så fra astrokanin fra Wendley, og hendes næste vagt begynder tirsdag kl. 10, hvilket er i morgen. Oh my god, hun tjener mega meget jo. Okay, hun næste gang, så er det altså hun har, så er det hun nemt, hvad hedder det? Hvad det nu det hedder? Næste gang så er det, hun er i niveau 10, hvilket er det sidste niveau, hun kan nå i. Oh my god, de skal afsted lige om lidt. Ej, puha, altså. De er ikke engang klar overhovedet. De er jo alle sammen trætte. Ej, det er så nederen. Oh my god. Nå. Det må vel være sådan, det er. Så jeg ved ikke, om vi bare sådan kommer til at snyde med det. For jeg har jo ikke lyst til at snyde med det, men jeg tror bare lige, vi bliver nødt til det, for at de får den bedste dag. Så ved du hvad, det bliver nødt til at gøre. Lad os komme i gang. Imens vi loadede her ind, så var det, at lille mig tænkte på, hvad det egentlig er. Jeg tænkte på, hvad det var, jeg sagde i starten af videoen, nemlig jeg sådan siger velkommen tilbage til den her Let's Play, eller om jeg siger velkommen tilbage til Universal Let's Play. Men jeg vil ikke forvirre jer, for jeg mener jo faktisk, i stedet for at sige velkommen tilbage til The Sims 4 Universal Let's Play, så er det altså, jeg mener velkommen tilbage til The Sims 4 Familien Cooper. Det er bare fordi, at jeg har spillet på den her Let's Play så lang tid, og jeg har kaldt det selvfølgelig familien. Ikke familien. Jeg har jo kaldt det University Life i rigtig lang tid. Så I må lige bære over med, at jeg lige kommer til at kalde det University Life nogle gange. Nå. Men, jeg tænker, vi siger... vi siger, snyd med behov, gør glad. Og snyd med behov. Hvor i alverden er den henne? Gør glad. Og snyd med behov, hvor er den henne? Okay, den er lige der. Okay. Spændende. Nå. Og I tænker sikkert, at har I sådan noget ulækkert tøj, de er på? Det er ikke det tøj, de skal på, fordi at jeg har allerede valgt det her tøj til vores kære Ashley. Og I må ikke se det endnu. Det må I ikke. Og så har jeg altså valgt... gud, det var ikke herinde, det var. Så har jeg valgt noget andet tøj til Matthews. Og det er altså det her tøj. Og jeg ved godt, normalt har man det der sorte smoking-ting på. Men vi er anderledes i dag. Det er vi sgu. Så... Måske vi lige sådan skulle starte med alle sammen at gå herind. Så er Ashley i hendes lækre brode kjole. Og hun er jo mega pæn. Altså prøv lige at se, hvor pæn den her brode kjole er. Oh my god. Okay, mega pæn faktisk. Og jeg glæder mig bare super meget til, hun sådan skal giftes. Vent, har hun ikke øjnene på? Jo, det har hun. Super, jeg skulle lige være sikker. Nå. Forlovet flytter med hinanden. Ej, vent. Vi har jo ikke en kage. Er kagen overhovedet sådan et stort stykke? Jo, ved jeg, det er det jo. Jeg ved ikke lige, hvad jeg selv prøver at sige der. Vi må lige hoppe herind og få lavet kagen. Så, lav et gummimåltid. Og vi siger bare, at vi laver en hvid og sort kage. Lad os komme ind og få lavet den her kage her. Og hvis vi lige selvfølgelig kan skynde os lidt med det her, fordi at det vil jeg selvfølgelig blive rigtig glad for, hvis vi selvfølgelig kunne skynde os lidt. Kom dog videre, Ashley, altså. Skynd dig. Okay, det her, det tager lang tid. Nå, lad os... se at komme videre her. Kage. Vi får lavet vores lille kage her. Okay, her er kagen. Okay, lad os fortælle, hvad de her bryllupsfigurer her. Ej, altså, hvor hyggeligt. Okay, vi kan åbenbart ikke pynte kagen. Hvad hvis vi fjerner det der, og vi siger pynt? Puha, jeg var lige ved at freaking freak the freak out, synes jeg var. Okay, lad os se. Vi skal herind, fordi det er altså her, vores lille kage er. Hvad er det her? Okay, Ashley ejer åbenbart ikke den der genstand. Det er også fint nok. Så, lad os se. Vi skal til at giftes, eller ikke vi, men de skal til at giftes. Så hvis vi bare siger, at de skal blive gift nu. Nu er det på tide. Okay. Okay. Ej, hvor er de pæne sammen.
Super pæne. Ej, hvor er de søde, altså. Og jeg tager en masse screenshot, hvis I kan høre det. Der er sådan en screenshot-lyd. Hvor mange er der egentlig, der kigger med? Oh. Ej, der er faktisk nogen. Det er jeg faktisk rigtig glad for. Det er meget, meget glad for. Ej, hvor har I det godt sammen. Og jeg elsker Ashleys outfit. Jeg elsker hendes brudekjole. Oh my god, hun er så pæn. På overvej det lige. Hun er så pæn. Altså, oh my god. Ej, men hvor er de dog bare søde sammen. Oh my, nu er de blevet gift, venner. Nu er de endelig ægtepar og hustru. Og så bliver de allerede bange. Ej, hvor er hun synes freaking pæn. I can't. Og den måde, hun løber på. Ej, jeg flækker søst af freaking grin. Ej, det ligner sådan ærligt. Det ligner, hun løber væk fra ham. Det ligner, hun sådan løber væk fra, fra brylluppet. Okay, ved du, det kunne være sjovt, hvis hun gjorde det. Ej, hun er altså mega pæn. Virkelig pæn. Nå, okay, det er ikke det, vi skal tænke på. Hun løber bogstaveligt talt åbenbart væk herfra. Ej, den er gået i stykker, så vi kan ikke spille musik eller høre musik. Okay. Skær bryllupskage. Lad os få gjort det. Okay, lad os se. Okay, hun gjorde det åbenbart selv. Altså, det må jeg nok sige. Ej, hvorfor gør I det herinde? Det er sådan ikke så hyggeligt. Ej, oh my god. Okay, kan jeg ikke lige få det fjernet? Jeg kan faktisk gøre nogle ting. Jeg gør nogle ting. I skal ikke tro, at jeg er ond. Overhovedet. Men jeg gider ikke at kigge på ham. Han fylder lidt. Ej, de er super søde sammen, de er. Okay. Altså. Ej, der er bare fyrværkeri nu. Oh my god. Det her er, no freaking joke, den fedeste ever bryllupsaften. Ever. Altså, oh my god. Jeg elsker sådan bryllupsting. I love it so much. Ja. Spændende, tænker jeg bare. Nå, men må i alverden er kæn. Okay, den her. Så vi kalder lige til måltid. Vi kalder til måltid. Kan jeg få dig til at skynde lidt med det? Nu skal alle i hvert fald i gang med at spise. Og meningen er jo, at de her to, de faktisk skal sidde heroppe og gøre det. Eller sidde heroppe. Nej, stop. Lyt til, hvad jeg siger. Sæt jer begge to. Okay, jeg bliver nødt til at sætte selvstændighed. Jeg bliver nødt til at sætte den her selvstændighed fra, fordi jeg har lyst til at lytte til dem, hvad jeg siger til dem. Så hvis de har lyst til at lytte til det, hvis de har lyst, så vil du meget gerne gøre det. Nej, no. That's rude, honey. That's rude. Okay, så sidder de i hvert fald sammen. Mega hyggeligt. Oh my god. Okay. Jeg ved ikke, det er nok ikke lige den fedeste bryllup, fordi at... Ved du, det er faktisk det fedeste bryllup, fordi prøv at overveje alle de her mennesker her, der er med. Altså... Okay, vent, hvor? Åh, hun sidder bare herovre. Nå, okay, kan du måske sidde her? Kom så, du skal afsted her. Kom. Og en god idé, det vil jo selvfølgelig snart være, at de... Ej, jeg tror snart, vi skal sådan stoppe brylluppet, fordi klokken er 3 om natten. Så måske vi bare stopper brylluppet nu. Det har sådan faktisk været et fedt bryllup, faktisk, så. Vi stopper brylluppet her og siger, at det altså skal hjem af. Vi er endelig kommet hjem efter en lang køretur. Det, der skete, det var, at der var jo den her kæmpe storm. Så det, der skete, det var, at der var et kæmpe træ, der var faldet ned. Lige foran dem faktisk, lige foran, altså sådan, ja, på vejen i hvert fald, hvor de kørte, så de var nødt til at sådan alt muligt med Falk og nogen, der skulle hjælpe dem, så de er endelig kommet hjem, og de er pisse trætte, altså virkelig trætte, så de hopper bare begge to, eller alle tre faktisk, i seng og får sovet, ja, inden de skal en masse ting i morgen. Jeg ved ikke lige, om vi kommer sådan til at aflyse tingene i morgen, det tror jeg umiddelbart ikke, fordi at det ville bare være lidt dumt, tror jeg, jeg er ikke sikker, men ja.
Oh my god. Okay, Charlie, hun skal i skole lige om lidt. Hvis jeg lige kan få Ashley til at stoppe med at sove og få skiftet blæen på babyen her. Og jeg vil rigtig gerne vide, hvornår vores baby har fødselsdag. Ej, ad. Det er om lang tid. Oh my god. Okay, puha altså. Det er godt nok nederen, det er så længe. For jeg ved ikke, om jeg har gjort noget på MC Command Center, hvor det er sagt, hvor længe det skal være. Det tror jeg faktisk, jeg har gjort. Nej, okay, jeg har faktisk sagt, det skal være 2 dage. Nå, gud altså. Det er fordi, vi spiller en lang levetid, så det er sådan nu, som, okay, så er det jo normalt, at det er sådan længere tid og så videre. Nå, men Matthew har i hvert fald haft en mega nice fødselsdagsfest. Og det var selvfølgelig sidste afsnit faktisk. Men han har både haft en god fødselsdagsfest og har haft et perfekt bryllup sammen med Ashley her. Puh, det er super spændende. Nå. Okay, hun er på vej afsted. Gud. Nej. Ah, og jeg er bange. Han har ikke gennemført sin lektier. Overhovedet ikke. Okay, lad mig se. Du skal virkelig have gennemført din lektier. Jeg ved ikke lige, hvor hans lektier er. Okay, oh my god. Det her ikke, det er vitterligt ikke godt. Det er virkelig ikke godt. Hvem i alverden har hans lektier? Okay, han burde nok... Ej, vent, det er lige her. Puha. Nå. Han skal i hvert fald bare i gang med mere af det her. Og han har faktisk 2 dage tilbage af sit freaking semester. Det synes jeg er sygt i hovedet. 2 dage, venner. 2 freaking dage. Og så er det altså... at vi også snart er færdige med hans universitetsting. Og når vi er færdige med hans universitetsting, så tror jeg bare, at det er på tide, at vi sådan siger, at det er det. Eller ikke, at det er det, men sådan der. Så skal de bare arbejde, og have en lækker familie, og bare have det super hyggeligt. Okay, stop nu med at græde. Okay, hun er i hvert fald på afsted på arbejde. Og han skal til undervisning om 48 minutter. Så hvis vi måske kunne sige, skift blæ senere hen. Altså, han skal først lige lave sin lektier her. Så nu er han færdig. Uha. Okay, lad os give sutteflask. Åh, stop med at grave. Okay, super. Han skal afsted på... Oh my god, okay. Det går så hurtigt, det her. Du har 24 timer til at betale din regning. Honey, vi har betalt vores regning. Det havde vi da gjort lige før. Oh, wait a second. Oh, okay. Betal regning her. No. Det må vi selvfølgelig lige få gjort, når han så kommer hjem. Og... han skal faktisk også til undervisning om 54 minutter. Vent. Okay, der er så 23 timer her. 52 minutter. 2 dage. Oh, vent. Han skal aflevere en afløsningsopgave, som vi ikke har lavet endnu. Ej, okay, det er ikke særlig godt. Oh, what is this? Ej, jeg elsker det her. Jeg har aldrig sådan faktisk fået sådan nogle ting fra rumsheriffsopgaven. Okay. Ashley er chokeret, og den slet skjulte korruption på højeste niveau hos Rump AS. En rumsheriff fra Sixam Quadrat, what is that, havde den frækhed at blinke til hende i dag, mens vedkommende var i færd med at balancere smuglergods i lasten på et rumlastskib. Ashley plejer normalt ikke at efterforske andre rumsheriffer, men en så høj profildrød eller sådan noget, anholdelse kunne være lige præcis det, der skal til for at genskabe lov og orden i galaksen. Tør Ashley skabe opmærksomhed om korruptionen i sit eget... jeg hader synes nogle gange nogle ord. I sit eget departement, tror jeg. Eller skal hun videregive sagen til interne affærer? Okay. Ashley opsiger sit arbejde. Ej, det skal hun jo ikke gøre. Okay, se den anden vej. Ja, det vil jeg da hellere, i stedet for at hun sådan skal opsige sit arbejde. Det magter jeg altså ikke. Overhovedet ikke. Nå. Men, han skal lave hans Gud, han er jo hjemme nu, altså. Han skal først afsted. Okay, han skal afsted lige om lidt alligevel. Nå. Han skal i hvert fald have lavet sin afløsningsopgave, når han kommer hjem. Så, lad os se. Universitetslektier, tror jeg. Afløsningsopgave. Ja, jeg tænker lige, vi skriver den først, inden vi indsender den. Okay, lad os se, hvad står der her. Så lykke med giftermålet med Matthews. Jeg håber, at I er lykkelige sammen. Det er de i hvert fald indtil videre. Ej, okay, jeg joker. Der kommer ikke til at ske så meget. Eller hvem ved? Hvem ved, hvad der kommer til at ske i den her familie? Nå. Matthew. Oh my god, den her baby græder jo konstant. Jamen, det er jo helt sygt. Altså, jeg ved ikke lige, hvad der er med den her baby. Og så kommer jeg til hele tiden til at trykke på noget, altså.
Jeg ved ikke lige, hvad der er med babyen her, så vi siger nok lige, give sutteflask og så videre. Okay, det var fint nok. Det får vi selvfølgelig gjort. Og så herover så tænker jeg lige, at vi prøver at indsende vores aflysningsopgave. Nej, vent. Vi skal nok fortsætte på den. Vi skal nok fortsætte med at skrive den så. Og nu er Ashley kommet hjem, og Ashley har tjent 3.000 simoleoner, eller hvad? Oh my god, det er godt nok mange simoleoner, hun har fået tjent ind i dag. Så, lad os se. Hun skal på arbejde igen om 17 timer. Oh my god, jeg føler virkelig, at den her familie bliver mega rig. Altså virkelig rig. Åh, lad nu være med at grave. Oh my god. Okay, vent. Han græder åbenbart ikke mere. Nå, lad os se. Jeg ved godt, jeg siger meget. Lad os se. Men vi skal virkelig til at finde ud af det her. For jeg tænker umiddelbart, at vi lige kan få hende til at få lavet noget aftensmad. Måske. Der er lige noget hyggeligt. Butternut gnocchnik landor. Jeg ved ikke lige, hvad det der ord er. Og hun skal selvfølgelig også lige have lavet sin lektier. Altså det skal Carly. Nej, Charlie. Hvorfor siger jeg Carly? What the heck? Charlie, hun skal lave sin lektier, fordi hun er jo faktisk over middel i skolen. Der er hun jo faktisk delget. Det er ret nice, at hun er det. Hun skal i hvert fald bare op på topkarakter. Når det, de starter sådan med teenagerkarrieren, eller ikke teenagerkarrieren, når de starter sådan på gymnasiet som teenager, eller er det gymnasiet? Jeg ved det faktisk ikke, jeg kan ikke huske det, men jeg tror lidt, det er gymnasiet. Så er det selvfølgelig, at de starter på sådan middel, så skal de op på overmiddel, og så skal de op på topkarakter. Nå, han er blevet færdig med sin opgave. Hvad? Nej, okay, det er der ikke. Okay, super pøha. Jeg tror lige, der var to opgaver, han skulle sende ind. Okay, lad os se. Aflysningsopgave. Dårlig. Okay, vi redigerer lige den, så den altså bliver meget bedre. Hvilket er en meget god idé, at vi selvfølgelig får gjort de ting. Og Charlie er blevet færdig med hendes lektier, og hun kan også lige lave sin ekstra opgave her. For hun selvfølgelig kan komme højere op, så hun måske kan få topkarakter snart. Charlie, hun er vist blevet færdig med sin ekstra opgave her. Så hun går altså lige over og får noget mad her. Og jeg ved ikke lige, hvornår han freaking bliver færdig med hans lille opgave her, fordi gud, det irriterer mig. Grænseløst. Okay, nu er hun åbenbart blevet færdig. Okay, nå. Hun skal i hvert fald bare over og have noget mad. Og hvor i alverden er du her, Ashley? Okay, du står bare her. Helt stille, åbenbart. Kan vi lige få skiftet dit tøj? Ej, vent, hun er ved at være syg. Ej, Ashley. Okay, kan vi se her. Bestil er det nok, er det ikke det? Jo, bestil, og så siger vi, køb medicin, og vi køber lige den her. Bum, bum, bum. Og så siger vi, tag medicin. Spændende! Okay. Okay, det er ikke engang spændende. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg sagde, det var spændende. Nå. Men i hvert fald, jeg tænker generelt også, at det var det for det her afsnit. Jeg håber selvfølgelig, at I nåede det her afsnit. Oh, vent. Betal lån. Honey, no. Nå, men jeg håber selvfølgelig, at I nåede det her afsnit. Og hvis I godt kunne lide det, så husk at give det et like. Husk selvfølgelig at abonnere på kanalen og trykke på klokken lige ved siden af for at få en notifikation på hver evig eneste video, der kommer op på kanalen. Jeg er simpelthen velkommen til Jeremy Discord server, som der er links til i beskrivelsesboksen. Eller, der er et link i beskrivelsesboksen, ja. Og så vil jeg også meget gerne følge mig på de sociale medier. Der er også en masse information i beskrivelsesboksen til det. Og hvis I har nogen som helst idé til, hvad der er, der skal ske i Ashleys liv, eller i Ashleys liv, det er faktisk familien Cooper nu. I familien Cooper, så kommer jeg så bare med idéerne ned i kommentarfeltet. Og giv endelig jeres respons på det her afsnit, om I synes, det var godt, om I synes, det var kedeligt, om I synes, der var noget, der kunne være bedre. Og så ses jeg så bare i næste video. Tak for at se med. Hej hej.